Ja, for at lige komme ind over emneopgaven i matematik, som på C-niveau, så er der den her opgave om rentes og annuitetsregning. Jeg redegør lige kort for de to ting, de to regninger vi har, som er rente og annuitetsregning. Renteregning bruger man, når man f.eks. skal indsætte beløb i banken, f.eks. opsparing, og derved får man en rente af banken, som er fast, eller der man har mulighed for det. Og derved kan man med en renteregning finde ud af, hvor meget man skal betale, for eksempel hvis man tager et lån i stedet. Så får man rente hver år, eller man har betalt, eller man har indsat, og der går 10 år, så kan man udregne, hvor meget man har stående, eller hvor meget man skal betale, når ud over de 10 år. Ja, og det går simpelthen ud på at regne renten fra år til år, hvor der meget du betaler ud fra det beløb. Det er nok det simpleste, og det man bruger, når man laver en opsparing eller lignende. Og så er der annuitetsregning. Det bruger man, når man betaler eller låner et fast beløb per termin. Med annuitetslån betaler man, så hvis man tager et lån, så betaler man på en bestemt terminsdato. For eksempel, det kan være hver måned. 1. januar, 2. januar, 3. januar. Ja, det gør hammerende ligegyldigt. Beløbet dækker, ja, altså så skal man betale et beløb tilbage. Og det dækker både renter og afdraget. Fordi det er gælden, man skal betale tilbage, hvis man tager et lån. Og i starten, ja, der vil størstedelen af beløbet være renteomkostninger. Men der vil stadig være en større del af beløbet, som med tiden vil blive afdraget. Fordi når renten falder, så stiger afdraget. Fordi gælden også falder. Men ydelsen vil altid være fast. Og ja, det anvendes for eksempel typisk, hvor man skal låne penge til et huskøb, eller man skal låne penge til en bil eller lignende. Og det er meget effektivt at bruge, når man skal gøre det, fordi så betaler du hver måned, og så kan du se renten ud for det. Og så skulle jeg finde praktiske eksempler. Det har jeg størst jo med. Jeg har udpeget 2. Og ved annuitetsregning, der vælger jeg at tage det med, at man går i banken. Jeg går i banken, og jeg skal låne 100.000 for at købe en bil. Det var sådan en Renault. Og så har jeg en stiftelseomkostning på 7.000 kroner, som jeg skal betale. Og renten ligger på 5%, som er min rentefod. Og det er 5% per år. Og det betyder, at der er at jeg har en effektiv rente på 5% per år. Og der er 12 terminer på et år, og de betales over 7 år. Og det betyder, ja. Og så har jeg gebyr på 20 per termin. Og min rente ligger derude på 445. Da min restgæld starter på 107.000, fordi jeg har netop de 7.000 i stiftelsesomkostning. Og så ligger min rente på 445. Og mit afdrag ligger på 1.000. Ja. Og ydelsen ligger på 1.512. Og der vil den ligge fast hele vejen. Uanset hvad, så vil den ligge på det. Og det første år, så falder renten selvfølgelig året efter, fordi vores restgæld bliver mindre, fordi jeg betaler netop de 1.500. Og det gør mit afdrag dog stiger, fordi min rente falder, så stiger mit afdrag. Fordi ydelsen netop skal være det samme. Så betaler jeg ikke så meget rente derimod. Så betaler jeg bare størstedelen af mit afdrag. Og så det gør, at ja, selvfølgelig at den bliver fast. Og ved det andet eksempel, så ved renteregning, der hvis jeg går i banken, ja, og jeg har planlagt at sætte en opsparing op på start af 50.000, og banken har tilbudt mig en fast rente på 5%, skal jeg sige jo, 5% per år, og det er netop min rentefod, men det er også den effektive rente, fordi det er de procent, eller det er den rente jeg får hver år, og det er pengene forøges med hver år.
Og ud fra en fast rente per år kan jeg udregne, hvor meget jeg har stående efter de 10 år. Netop. Og som jeg sagde, så i det der annuitet, der var en rentefod. Der var antal terminer, som var 12 terminer per år. Og ydelsen var fast. Jeg forklarede ydelsen. Og så gælden også. Og netop ved den effektive rente, der var det jeg lige nævnte om rentetegningen. Og ved annuitet har jeg opstillet en Excel-ark med, hvor jeg bruger amortiseringsplanen. Og det laver jeg netop for, at jeg skal ordne over beløbene, jeg skal afbetale. Netop hvor meget gæld og regelmæssig afdrag jeg skal have med. Og selvfølgelig hvor meget jeg betaler tilbage i rente. Og det kan man så se, hvis man bare laver et Excel-ark. Så er det meget nemt at få overskueligt over det, i hvert fald. Og der kan man også se, hvordan renten falder hele vejen ned til 6%, og hvor afdraget stiger helt ned til 1.500, og derved så betaler man efter netop præcis 84 terminer, fordi der er 12 per år, og det er gange 7. Så er man på 84, ja. Og når der er gået de 84 terminer, så er man helt færdig med at betale tilbage. Og ja, det var bare for kort at komme ind på det. Og det var så min opgave.